Oh, action! Man vågner op i dag, og så jeg dropper Eminem nemlig et nyt album. Og ikke kun det, så skal vi også til Gigi-festival, så det er jo bare en perfekt dag, mand. Ved du, mit hår det sidder lort, men jeg skal i skole nu. Og så efter det, så skal jeg lige en tur til Randers, hvor jeg skal køre med Mark til Aarhus, hvor vi så skal til Sjællands Odde, for så at køre til Roskilde. Så vi skal køre en lille roadtrip, inden vi skal til Roskilde. Vi skal også køre en roadtrip til Roskilde med Markus, så det er sådan at blive nice, mand. Velkommen til den her blog, mand. Vi skal til Gigi-festival i dag. Ej. Skide godt. Er vi klar eller hvad, Mark? Fanden er klar. Hvad så guys, mand? Jeg skal det. Jeg har været i skoledag. Ikke også, Mark? Det er der nogen af os, der skal. Jeg gider ikke. Jeg gider ikke, mand. Jeg går faktisk i skole. Jeg pikker bare hver dag. Stadig SU. Nej, men det er i hvert fald, mand. Vi skal til Aarhus for at komme med færgen, mand. Og så skal vi til Roskilde, og det bliver fandme, det bliver en ting. Har du sat det, eller? Dobbelt tjekker, mand. I stoler du ikke på mig, mand. Jeg bliver så trist lige nu, mand. Kan vi ramme 2 likes? Vi er nået det lige, eller hvad? Hvornår har kørt færgen? Ja, den kører nu. 16.15, og vi er lige kørt ind. Jeg synes, Aarhus har bare slået så meget ned, mand. Det er helt åndssvagt. Hvad satan er det for noget? Det går nok ulækker. Det skal da mega lækkert. Hvor har du en skraldespand hen? Vi smider det havet. Vi vil godt være miljøsyn for det her. Fuck Enhedslisten. Der er selvfølgelig ikke noget, der haster, kan man sige jo. Det skulle bare stille klokken 19, men Markus Tyk kører ikke hurtigt nok bil. Hvad så, mand? Og må vi være med merch? Ja, ja. Mande-merch. Manchester-merch. Mande-merch. Golf. Golf. Ja. Hvad så, mand? Drengerøv. Vi har fået landets første måner. Hvad synes du, Judex? Er det en godkendt måner? Prøv lige kysten lidt. Prøv lige snif til den. Alt det der. Den er god, er den ikke? Den er god. Hvad synes du, Signora TV? Jeg kan ikke tænke mig at smage den, top. Må jeg lige? Jeg vil faktisk også gerne smage den. Årets Beauty of Fashion. 2018. Det var en ære. Årets Gamer. 2018. Altså, okay. Skal vi lige love her? Er på blog, ikke også? Hvis der er folk, der stemmer på dig nu, ikke? Laver du så en part 2 til, hvordan man sætter sit hår? Der skal komme en part 2. Er vi enige? Okay. Der skal komme en part 2. Hvis du vinder guldtuben og Sweet Fashion, så laver du en part 2 på, hvordan man sætter sit hår. Op på scenen. Op. Du har lige sådan en bøtte ID-boks med. Åh, 100 kører! Fæv, du fyrer lige det største. Fuck, ja. Simpelthen sådan et vanvittigt arrangement. Har I noget, I vil sige? Tak til Jax eller sådan noget? Ja, jeg hører dig. Vi elsker dig! Wow. No violence. No candy for me. Jax, hvad sagde du? Jamen, jeg har ikke kaskethår. Jamen, så giv den til mig. Hvis kasket er det. Det er det. Han der. Det er meget dæft, det her. Jeg vil gerne sige tusind tak til alle dem, der stoppede det her siden. Altså, jeg ved ikke med jer, men altså, jeg sidder med ben, altså, det er gode pladser, det her. Person, der skal sidde. Hvad synes du om shuttlebussen? Jeg ved ikke, hvad fanden jeg skal køre lige nu. Det er så åndssønt. De siger bare sådan, kan du køre på shuttlebus? Måske. Daniel Lamme, de reagerer på hotelværelsen. Det er flot. Der er marine på rum. Er du ikke tilfreds? Det er i hvert fald bedre end sidste GG, Roskilde, mand. Det var fandme skrald. Not great. Men, ej, det er fint, vi har shuttle. Så er det ikke godt. Shuttle? Ja. Ej, synes, mine ben er godt. Jeg kan ikke mærke dem. Altså, hvem har brækket benene? Det har jeg. Så er det godt. Jeg har brækket benene. Hvem har brækket benene? Er det din her? Ja. Jeg troede bare, den stod her. Jeg fik brug for en kuffert. Autist, skal du se. Skal jeg holde den? Kom. Jeg skal med. Åh, for mig. Oh my god, man. Så er vi dag 2, man. Fedt. Jeg glemte kameraet på hotellet, så jeg har først fået det nu, men klokken er sådan allerede 3. Det er nedtur. Ikke få vlogget en skid. Har du fået vlogget noget? Hej og velkommen til dagens vlog. Nej, det er ikke årets vlog, det der. Husk at stemme på Christine. Nå. Jeg er fucking sur. Jeg er så sur lige nu. Jeg er fucking sur. Nå, Fæv, hvad er det for noget legetøj, det der? Jamen, det er sådan, Fæv laver damer. Voksenlegetøj. Du putter bare en dildo på den der. Fæv, prøv lige at stoppe med at gøre det. Prøv lige at stoppe med at gøre det. Så spørger jeg lige, hvad det er. Hallo, prøv lige. Hvad har du med at være den eneste tøs til hele GG, stort set? Det er nice. Du er mere tøs end mig. Var det ikke det, du sagde før? Ærligt også, der er nogen, der synes, jeg ligner en lesbisk.
Who's that cute little lesbian? And how tight is her? Drik op vand. Det er fordi du er på kur. Det er kuren. Så der er ikke noget dyv til dig. Fandme en stor vandflaske, mand. Nå, hvem er det, der ikke er med i sommerskømmis, hva'? Ja, tænker nok, mand. Hæft, mand. Jack Sal nævnte dig en historie. Oh my god. Look. Jack Sal nævnte dig. Åh, nej. Åh, man. Det er god møs. Ja, du, det er kæmpe fan. Jeg føler mig helt stolt. Representing, you know. The nation. Så, not monner. At fjellefar på Instagram. Mm-hmm. Wow, sell out. På det triste år, der ikke er nogen drenge, der var bedre med dig. Ja. Yeah. Jeg skal nok tage ind på holdet. Er du klar? Clickbait scorer pige til lagen. Er maden gaming klar til at anmelde mad? Maden gaming er fandme klar, mand. Slap af. En burger, mand. Justin Bieber. Skal du fight, boys? Jeg tror, du er, der skal fight, boys. Det skal jeg også. Det er mig, jeg. What? Kan ikke lige lave en beef om, hvem der skal gøre det? Bøf. Marcus og jeg, vi laver en boksekamp om, hvem man skal få lov til at boxe, boys. Det er en god idé. Hold da kæft, mand. Kæft, det er smart. Lige inden kampen. Jeg har styret med i sådan et eller andet 2 timer. Hvad så? Taco gang. Hey. Kommer du i morgen? Ja, 100. Jeg tager først hjemme i morgen, mand. Rul nu. Er du i hvert fald... Nej. Jeg har styrmet 2-3 timer, jeg kom lige til at ligge et password. Det var lidt dumt. Har Fiver noget kommentar til kamp? Jeg har ikke lyd i højre bøf. Har du ikke? Bøf? Jeg har ikke nogen lyd her. Bøf? McDonald? Bøf? McDonald? Hvad satan? Ser jeg lidt smuttet? Har du betalt penge for det der? Men jeg betalt penge for det? Ja, har du betalt penge for hvor mange måneder har jeg hos dig? Hvor mange måneder har jeg hos dig, hva'? Hvad for nogle måneder? Subs? Nej, mand, jeg har hos dig, fordi jeg har 25 måneder. Jeg har 26 hos dig, så. Har du det? Det tror jeg. Shit. Og så skrider du bare, mand. Smider du? Ja, jeg skal hjem. Jeg har 5 timer. Det kan jeg ikke betale sig. Ja, du har ikke ur på? Ja, jeg... Jo. Nå. Kan du ikke se mit ur? Jo. Ja. Ej, du glemte at stille det. Nå, ja, men jeg ved sådan cirka, hvor meget det er fejlløst til, så det er okay. Det er ordentligt. Vi ses. Du må have det godt. Ja, jeg lige mig, buddy. Vi ses. Aalborg, ja. Buddy. Hej. Københavner. Aalborg. Ja. Fame. Fuck stykke. Hvem pip? Jeg har lige lavet en kampagne hos Sundhedsstyrelsen. Nå, nej, altså. Nej. Jeg mener, vandpip uden vand, du ved. Hvad? En pipe. Hvad? Det er jo, altså det er tobak jo. Nej, det kan vi ikke. Nej, det er simpelthen. Nej. Action. Jeg tænker bare lige på at lave en reaction video. Hvad reagerer I på? Manden der spiser hundemad. Prøv at se om dyr hundemad smager bedre end billig hundemad. Damn, that's BuzzFeed shit right there. Det hele op. You've got a video of you there. You're filming a video now. Okay. I don't video. Yeah? I don't like video. You do not like video? Yeah. So only picture. You want a picture of? You want a picture of all of us? Only I want a picture. You want a picture? Oh, you! Yeah. That's him! Yeah. What's your name? Stefan. Stefan. I'm Kim. Jeg sidder lige op til at redigere video nu, den som I ser nu. Og faktisk så har jeg optaget en hel video med Kim. Hvis I gerne vil se en hel video med Kim, hvor der vi snakker med, vi hygger med, og man drikker en bajer, så like den her video, fordi jeg har optaget en hel video, og den skal nok komme på et tidspunkt. Men smid like på videoen, hvis I godt vil se den. Den er altså, den bliver grineren. Og nu resten af videoen. Jeg ved ærligt ikke, hvad der er sket, ikke også, men altså, vi har lige været nede. Vi har optaget en video på det kamera her. Med Kim. Har du lige mødt Kim, Alexander? Hallo, Daniel Amdi. Kim, hvad synes du om Kim? Kim er en verdensmand. Kim er han CEO for et eller andet. Kim er en voldchef, jeg ved ikke. Altså vi har lige optaget en video på min kamera. Jeg glæder til den video, fordi den kommer ud efter den her. Kim verdensmand. Vi har det rimelig op til over, at vi er det var vi mødte Kim i går. Ikke også, Daniel? Vi elsker Kim. Jeg har aldrig nogensinde Kim. Han er godt nok sød. Har bundet her. Johns. Men i hvert fald det sidste dag på GG, vi skal hen og sige farvel, og det der pis der, det er bare mega nedtur. Jeg har bare haft det så dejligt, har vi? Det har været en voldhygge. Vi er ikke hjem, simpelthen ikke. Men altså, jeg har skole i morgen, så det skal jeg nok.
Men jeg ved det ikke. Sidste dag på GG, man. Mark, vi skal hjem om lidt. Er det ikke trist? So sad. Can we hit five flags? Og må vi have Logan Paul, man. Må vi have med det kamera set op der, man. Mit, det ser fucking sødt ud. Nå, nå, nå. Samme større kamera end Jack Style. Nå, nå. Mit, det ser bare meget sødere ud. Det er der flere damer indover, men har sådan en lille cute en, som man plejer at sige. Nej, men damer kan godt lide store. De kan godt lide de store, det store udstyr. Det er store udstødning. De kan godt lide de store ting, Jack, så gør på Fangex! Hej! Jeg sveder, jeg har givet så meget væk, mand. Jeg kan ikke holde til det her. Du mødte ikke Kim i går, gå? Jeg er lige for fri for alt igen. Kim? Lige bare... Jeg er fucking sur. Hallo, vi er vinde Gex's ATV! Yeah! Yeah! Kan I ikke lige fyre et sejr? Sejr! Hold kæft! Nice! Hvad er det? Vi er ankommet til Aarhus nu, og jeg er fucking seriøst efter, jeg er fucking sur lige nu. Jeg er fucking sur lige nu. Ej, efter den der tur med Kim der i går, vi lige fik noget en lille bajer, så skal jeg hjem og sove. Jeg har sovet 5 timer i nat. Har du sovet 5 timer i nat? Ja. Jeg har sovet 10. Det papper, der dapper. Så er der lige en bed hund. Fik vi hende det, Max, hva'? Ja, lige der på køre, som så vanligt. Goodbye, Max. Goodbye, Mark. Goodbye. Copenhagen. Ja, good, den er... Goodbye. Jeg slikker på den sådan. Det gør ikke, den er en god nabo. Ikke også? Max? Max? Ja, ja, han kigger. Han er der, jeg gør. Ingen... Åh, oh, han kigger. Ja, ja. Åh. Oh. Nej, nej. Åh. Oh. Fuck, du tager ham. Knight, mand.